Jeg hedder Andreas Borgård, og jeg spiller akkordeon. Akkordionet er jo et ret fysisk instrument, som har den her organiske lydproduktion. Det er luftbåret, og vi har en bælg, som kan styre dynamikken fuldstændig organisk, ligesom en sangstemme. Man har instrumentet tæt på kroppen, det er spændt fast på torso, man bevæger armen ind og ud, og man er fysisk i gang. Men der er et eller andet, for mig i hvert fald, ved, at den her luft er så central. Det, der foregår inde i mit system, lige inden den første tone klinger, det er jo, at jeg allerede er i værket, så at sige. Jeg har allerede forestillet mig, hvad er det for en klang, der skal komme nu? Hvad er det for en lyd? Hvad er det for en stemning, karakter? Hvad er tempoet? Hvad er det for et udtryk, som jeg ønsker at opnå gennem instrumentet? Og så trækker jeg vejret. Som om jeg skulle til at synge det. Og så åbner jeg bare ikke munden, men jeg trykker på en knap i stedet for. Jeg tror, at følelsen, når ting lykkes, det potentiale, der ligger i det pågældende værk, eller den pågældende frase, eller den pågældende splitsekund, eller hvad det nu er. Når det lykkes at ligesom realisere det, så er det bare ekstremt tilfredsstillende. Fordi det ligesom alle ting falder på plads. Det er sådan en multidimensional sudoku, og samtidig er den jo gennemsyret af menneskelig tilstedeværelse.